Hey, jeg hedder Jesper. Jeg er meget, meget interesseret i, hvad der sker med min sygdom og sundhed, når jeg fylder min krop med de bedste råvarer og presser den med den bedste træning. I dag skal vi snakke favoritsteder, og jeg har taget det med til mit eget favoritsted, som jeg vil vise dig lidt rundt i. Skål. Kort tid efter jeg valgte at gå over ind på plantebaseret kost, der skulle jeg mødes med en rigtig, rigtig god veninde. Og vi skulle afholde et møde, og jeg fik ligesom til opgave at finde ud af, hvor skulle det møde så foregå. Og helt klassiskvis, så plejer jeg jo at sidde på en eller anden café og afholde de her kaffemøder, men jeg tænkte, måske var der ligesom et alternativ. Er der noget andet? Er der et andet sted her i Kolding og omegn, hvor jeg måske ligesom også kan afholde de her møder, og hvor man kan få nogle af alle de her ingredienser, jeg gerne vil fylde min krop med? Mit favoritsted, det hedder Proteinbar, og det ligger i Kolding. Og nu skal I se hvorfor. Her hos Proteinbar, der bliver det hele lavet helt fra bunden af. Prøv lige at se de her lækre ingredienser til en proteinbar. Det ser virkelig, virkelig lækkert ud, og det smager også helt fantastisk. Hende, der ejer stedet, hedder Marianne. Hun er rigtig, rigtig flink og utrolig dygtig til at lave sund mad. Og herovre på disken, der er der altid sådan nogle små smagsprøver. Og den proteinbar, I så før, sådan her ser den ud i færdig form. Og den smager simpelthen bare fantastisk. Udover at være et mødested for mig, så er Proteinbar også et fristed for mig. Fordi at det er sådan et to-go-sted, hvor folk de kommer ind og henter deres ting, og så forlader det egentlig stedet igen. Og det betyder, at der altid er plads, og man kan sådan i ro og mag sidde og fordybe sig i ting, opgaver, man skal have lavet, samtidig med, at man indtager nogle af de absolut bedste råvarer, der findes. Er den ikke bare smuk? Det her, det er min absolute favoritjuice. Den smager himmelsk. Den hedder Boost. Den er med æble, avocado, rødbede, ingefær og citron. Den smager. Når for eksempel et af mine møder heroppe ligger til middagstid, så bestiller jeg altid en pizza. Og det er ikke bare en normal pizza. Det er en blomkålspizza. Og den smager også helt fantastisk. Jeg har aldrig nogensinde troet, at blomkål det skulle smage så godt. Men det er en blomkålsbund, og så er der en masse grønt og sunde varer ovenpå som topping. Jeg har endnu ikke præsteret at kunne spise den pizza op. Den er virkelig, virkelig nærende. Og her hos Marianne, der er der også rigtig, rigtig meget inspiration at hente. Der er for eksempel en god bog om juice. Eller hvis man er til stenalderkok. Og her er der noget mere med juice. Juice man. Så et er, at man kan gå herind, man kan afholde et fantastisk møde, man kan også få noget godt at spise, men man kan også komme hjem herfra med inspirationer, både af Mariannes opskrifter, og så også nogle af de ting, der findes i de bøger, der ligger spredt rundt omkring her i lokalet. Hyggeligt, ikke? I skal selvfølgelig også lige have lov til at hilse på Marianne, hende der er så fantastisk dygtig til at lave alle de her lækre ting. Marianne? Ja? Der er hun. Super, super dygtig. Kan man kalde dig kok? Jeg er tillært kok. Super dygtig tillært kok. Jeg må nok sige, hvis jeg var lige så dygtig som tillært kok, som Marianne nu er, så ville jeg godt nok være super, super glad. Det er jeg dog ikke. Prøv at se her. Alle de lækre råvarer, det ser bare så godt ud. Det er lige mig. Så hvis vi to en dag skal mødes i Kolding, så kommer det helt sikkert til at foregå her hos Marianne på Proteinbar. Fordi når man skal bruge mange tider på et møde, så skal jeg tilsikre mig, at det ikke bare kun går op i kaffe og kage. Har du et favoritsted? Og hvor ligger det? Smid det i kommentaren herunder. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, vi høres ved igen i morgen. Ha' det godt så længe.